Lesson 4. By now you should have got the hang of all the basic principles of Danish pronunciation. If you haven't, well, you'd better revise the introductory unit. Anyway, we think it's no longer necessary to let you hear nearly every Danish word you see printed. The model sentences have, so far, been spoken in a fairly measured way, word by word. Only in the dialogues have you come up against the language in full flood. And more practice in listening to unfettered Danish wouldn't come amiss at this stage. So the sentences given in illustration of grammatical explanations will now be spoken somewhat faster than before, and only occasionally will a key link word be supplied on tape. Section 13. Auxiliary verbs. Det er godt at kunne svømme. Kan du engelsk? Skal vi prøve? Du skal gå, ikke løbe. Den syge dame skal ligge ned. Loven siger, at vi skal tænde nu. Du vil blive meget glad for gaven. Mor siger, vi må ride, men vi må love at være forsigtige. Han vil, skal gå ud af skolen. Jeg kan ikke købe en ny bil i dag. I dag kan jeg ikke købe den. Vil du ikke gerne møde stjernen? Tænke kan han. Spise kan han ikke. Section 14. Idioms with would like and may. Jeg vil gerne lære en jysk dialekt. Ja, Morten, du må gerne tale nu. Jeg vil gerne have te, men endnu hellere kaffe, og allerhelst et glas champagne. Du må gerne komme og meget gerne bo her, og helst i lang tid. Jeg vil hellere end gerne gøre det. Du må godt gøre det. Vi vil godt gøre det. Jeg vil godt have en til. Mor, må jeg godt gå ud og lege? Må jeg godt holde din hest? Vil I ikke godt holde op? Vocabulary for exercise 12. Biograf. Biograf. Cinema. At tie stille. At tie stille. To be quiet or to stop talking. Hjem. Hjem. Home. Alt for. Alt for. Far to. Virkelig. Virkelig. Really. Allerede. Allerede. Already. Nød. Nød. Nut. Chokolade. Chokolade. Chocolate. At få. At få. To get or to receive. At dø. At dø. To die. In. In. Van. At opgive. Opgive. At opgive. To give up. At spille. At spille. To play. Bordtennis. Bordtennis. Table tennis. Section 15. Some, any, none, others, all. Nogen. Noget. Kommer nogen med til koncerten? Nogen har taget min ordbog. Er der noget, de ønsker? Der er noget galt. Gør de overhovedet nogen gavn? Ja, det gør nogen gavn, men kun nogen. Det er noget møg. Den grammofonplade er noget slidt. Har du nogen kirsebær? Nogen sangere glemmer altid ordene. Her er nogle penge til mælk. Ikke mange, tak. Blot nogle få. Ikke nogen. Ikke noget. Ingen. Intet. Ingenting. Jeg gør ikke noget. Jeg gør intet. Jeg gør ingenting. Det gør ikke noget. Det gør intet. Det gør ingenting. Der er ikke nogen herinde. Der er ingen herinde. Der er ikke noget i vejen.
Der intet i vejen. Der ingenting i vejen. Ingen af dem taler klart. Generalen ikke nogen god leder. Generalen ingen god leder. Ikke noget godt menneske. Intet godt menneske. Vi har ikke nogen sorger. Vi har ingen sorger. Intelligens ingens fødselsret. Anden. Andet. Andre. Har du fundet en anden? Kør den anden vej. Der ingen anden løsning. Der ikke nogen anden løsning. Det et helt andet spørgsmål. Mange andre har intet i sammenligning med os. Mange andre har ingenting i sammenligning med os. Andre folks børn altid artige. En eller anden. Et eller andet. En eller anden undskyldning. Et eller andet sted. Alt den støj. Kan du spise alt det? Alle kyllingerne væk. De har alle sammen influenza. Det en hver embedsmands pligt. Et hvert barn har brug for kærlighed. Sømanden har en pige i hver havn. Vocabulary. Forskel. Forskel. Difference. Om. Om. In. Elev. Elev. Pupil. At sige stop. At sige stop. To call a halt. Tilbage. Tilbage. Left. Optaget. Optaget. Occupied. Nogen få. Nogen få. A few. Ledig. Ledig. Free or unoccupied. At tænke. At tænke. To think. At vente. At vente. To expect. Øjeblik. Øjeblik. Moment. På. På. On. Jord. Jord. Earth. Metode. Metode. Method. Fordel. Fordel. Advantage. Section 16. Demonstratives. This. Denne. Dette. That. Den. Det. These. Disse. Those. De. Den vin ikke så god som den, jeg selv laver. På denne måde kommer vi ingen vegne. Dette meget bedre. Disse grammatikalske udtryk en hovedpine. Har du set de pragtfulde tomater? Det kyllingelov her tager jeg. Den vinge der får du. De tæpper dyre. De tæpper her dyre. De drenge der frække. De skruer der passer ind i disse huller her. De skruer der passer ind i hullerne her. Den der må du få, jeg vælger den. Den der må du få, jeg vælger den her. Foretrækker du virkelig dem der? Which? Hvilken? Hvilket? Hvilke? Hvad for en? Hvad for et? Hvad for nogen? Hvilken bog vil du have? Hvilket hus bor han i? Hvilke aviser læser du? Hvad for en bil køber du? Hvad for nogle bøger læser du? Such. Sådan. Sådan en forfærdelig støj. Sådan nogle billeder kan jeg godt lide. The exclamation what or how? Sikke en, sikke et. Sikke nogen. Sikke en støj. Sikke et billede. Sikke billeder. Sikke et held, at han fandt sådan en velhavende kæreste. Sikke et held, at han fandt sådan en velhavende kæreste.
Sikke store øjne du har, bedstemor. Sikke slank den bokser nu. Vocabulary for exercise 14. Sort. Sort. Black. Billy. Billy. Cheap. Lang. Lang. Long. Ved og ved. Ved og ved. By. Uskyldig. Uskyldig. Innocent. Farlig. Farlig. Dangerous. At opnå. At opnå. To achieve. At vælge. At vælge. To choose. Karriere. Karriere. Career. Kursus. Kursus. Course. When we presented the first vocabulary list in lesson 1, we suggested that you could also test yourself by covering up one column or the other, English or Danish. Up to now, on the cassette, you've only been able to call out the English translation of each word before hearing it. In the vocabulary list for lesson 4's dialogue, we shall stretch you a little by reversing the procedure. There'll be a pause after each English word in which you should supply the Danish translation. Don't worry if you're not quick enough with your response before we provide the correct answer. For later on in this current study session, you can always have another try. Indeed, that's a sensible plan to adopt, revising your knowledge of vocabulary by repeatedly listening to or reading these word lists. As in the vocabularies recorded previously, we'll say each Danish word twice, in case you didn't hear it properly the first time. From. Fra. Fra. Pet shop. Dyreforretning. Dyreforretning. Different. Forskellig. Forskellig. Dog breed. Hunderace. Hunderace. Saleswoman. Expeditrice. Expeditrice. Several. Flere, flere. Splendid. Glimrende, glimrende. Dog lover. Hundeelsker, hundeelsker. Mostly. Mest, mest. Picture. Billede, billede. Price. Pris, pris. Normally. Normalt, normalt. Krone. Krone, krone. Week. Uge, uge. Sale. Udsalg, udsalg. To cost. At koste, at koste. To look. At se ud, at se ud. To read. At læse, at læse. Character. Karakter, karakter. Feeding. Fodring, fodring. Handling or treatment. Behandling, behandling. And so on. Og så videre, og så videre. Over there. Derover, derover. Shelf.
Hylde. Hylde. Kind. Slags. Slags. Both. Begge to. Begge to. In all. I alt. I alt. Then. Da. Da. Also. Også. Også. Dog food. Hundemad. Hundemad. Fantastic. Fantastisk. Fantastisk. Offer. Tilbud. Tilbud. First. Først. Først. Crocodile. Krokodille. Krokodille. To buy. At købe. At købe. And now for the conversation that ends lesson 4. From the pet shop. Fra dyreforretningen. Har I en bog om forskellige hunderaser? Ja, vi har flere. Denne her er glimrende til hundeelskere. Mest billeder. Alle sammen i farver. Prisen er normalt 185 kroner. Men i denne uge har vi udsalg, så nu koster den kun 125. Ja, de billeder ser godt ud. Men jeg vil gerne læse om hunderasernes karakter, om fodring og behandling osv. Er de bøger derovre på hylden ikke med i udsalget? Jo, de er. Her er to af den slags, du taler om. Denne her til 85 kroner. Den anden til 75 kroner. Men den har ingen farvebilleder. Må jeg få begge to for 150 kroner i alt? Ja, okay da. Vi har også billig hundemad. Se der, et fantastisk tilbud. Tak, jeg skal først sælge min krokodille og købe hund. Here's the repeat at normal conversational speed. Har I en bog om forskellige hunderaser? Ja, vi har flere. Denne her er glimrende til hundeelskere, mest billeder, alle sammen i farver. Prisen er normalt 185 kroner, men i denne uge har vi udsalg, så nu koster den kun 125. Ja, de billeder ser godt ud. Men jeg vil gerne læse om hunderasernes karakterer, om fodring og behandling osv. Er de bøger derovre på hylden ikke med i udsalget? Jo, de er. Her er to af den slags, du taler om. Denne her til 85 kroner, den anden til 75 kroner. Men den har ingen farvebilleder. Må jeg få begge to for 150 kroner i alt? Ja, okay da. Vi har også billig hundemad. Se, det er et fantastisk tilbud. Tak. Jeg skal først sælge min krokodille og købe hund.